Jeg hedder Jesper. Jeg hedder Andreas. Og jeg hedder Mikkel. Og vi er tilsammen de originale kopier. Vi mødte hinanden på musikvidenskab på Aarhus Universitet, og så fandt vi ligesom ud af, at vi alle tre havde lidt en passion for at lave noget sjov ukulele-musik. Jo, altså der er mange, der siger minigitar, og spørger, om det er en minigitar, eller hvad er det for en minigitar? Nej, nogle små guitar. Og flotte skjorter. Og tak. Tak. Og vi håber også, at vi kan bringe ukulelerne endnu mere i fokus, fordi det er så et fantastisk instrument. Hvorfor har den de der dimser? Det er bare strengene. Men det er da ikke strengene, det der. Jo, det er og sugerør. Ja, det er så bas-ukulele. Det er bas-ukulele. Ja. Og det der, den har seks... Nej, den har mange. Den har otte strenge. Ja. Så den lyder som to, når den spiller. I må gerne gå. Tak. Værsgo. God fornøjelse. Vi glæder os. Jo, tak. Hej. Hej, flotte fyre. Hej. Hej, hvem er I? De originale kopier, kalder vi os. De originale kopier? Allerede, det er lækkert. Og hvad vil I lave? I vil spille på nogle meget små guitarer. Hvad hedder de? Ja, det er ukuleler. Ukuleler. Ja, den er lidt svær. Ja. Ja. I har to minutter. Vi glæder os. I'm a scared man. Everybody start us on the way of the up, so check out my message to you. As a matter of fact, don't let nothing hold you back. If a scat man can do it, so can you. Yeah. I'm a scat man, sing along with me. It's a Scooby-Dooby-Dooby-Scooby-Doo metal game. Yeah, I'm a scat man. Tak for sangen. Jeg så lige pludselig for mig sådan noget linje 3, der var skrumpet i vask på en eller anden måde. Jeg tror, der gemmer sig lidt mere dynamit under overfladen på jer. Så I skal altså steppe den op, og det ved jeg ikke, om I har mulighed for. Har I det? Ja. Ja. Jamen, så får I et ja fra mig. I har fået et ja fra jer. Skatman minder mig om, da jeg var sådan 15 år gammel eller sådan noget. Så allerede der gør jeg mig glad, at jeg sidder og bliver lidt 15 år gammel igen. Så tager jeg mig med på ferie med jeres ukulele, ikke? Altså, der bliver jeg henført til Hawaii og en lækker brise. I får et ja fra mig. Okay. Lapia? Jeg synes, at det blev lidt kedeligt. Man bliver glad, det gør man. Men jeg savnede lidt overraskelser. Jeg siger nej herfra. Så hun lige nej, der. Så sidder jeg med den. Okay, prøv at høre her. Jeg blev også glad, og jeg synes også, det var solskin og sommer, og alt er godt. Og så havde jeg tænkt måske nogle knivskarpe suits, eller nogle korte bukser, eller et eller andet. Det kan godt være, fordi jeg er så røvtraditionel, men altså noget ens ville måske være meget lækkert, forstår du? Man også lige har tænkt over helheden, hele sættet, hele stylingen. Jamen... Vi vil gerne se jer. Det bliver også et ja for mig. Ja for Peter. Tre ja. Så er de videre. Gud, hvor er det dejligt, du ser med. Men bliv hængende, fordi der er meget mere på vej fra Danmark har talent. Hey.